Kenneth Erik Johansen, han spørger, blev scenen til kuppet herinde, blev det optaget med musik under optagelserne, eller blev der først lagt musik ind over bagefter, lige ind over til morgenen? Og i givet fald, hvordan var det at lave det her kup uden musik? Nu kan vi jo starte med det første. Jamen, så vidt jeg husker, så havde vi noget baggrundsmusik i Øresneglen. Okay. Så I havde dem simpelthen, så andre kunne ikke høre det end jer? Vi vidste, hvilken takt det skulle gøres i. Okay. Og hvad, nu, altså, det er så meget rent personligt, jeg tænker, de her scener, hvor I springer her igennem, ja, er de optaget i en lang køre, for det virker jo sådan i filmen, som om... Ah, yes. Det virker jo som om, det er en lang scene, men jeg går ud fra, at det sikkert er taget flere omgange. Ah, det er små bidder. Det er små bidder. Ja. Og bare lige sådan for at være helt sikker, ikke også? Det er ikke her nedunder, vel? Hvorfor nu? Det er ikke nedunder her, og I springer igennem. Altså, det er det jo filmmæssigt, men hvor blev det filmet henne? Ej, det blev lavet i Valby. Det blev lavet jo. Ja. Ja. Der kan de lave alting. Ja, det kan de. Det er jo fantastisk. Er der overhovedet nogle scener i den her film, som der er optaget herinde? Ja, vores exit. Jeres exit. Op ad trappen og ud på Kongens Nytorv. Det er, hvad der er herindfra. Ja. Så den her lokationsvisning, det er vist en af dem, hvor at vi lavede som om, ikke? Nej, det er ikke helt rigtigt, fordi en scene, hvor jeg vender mig rundt til publikum og modtager publikums hyldest, efter jeg dirigerer. Det er opdaget. Det er opdaget. Okay. Jamen, så er vi det rigtige sted. Det kunne de dog ikke bygge i Valby.